gavemærker. Ja. Hvad er gavemærker? Og har jeg nogen? Ja, det har du. Ja. Og gavemærker er særlige talenter, vi får. Og som gerne vil bruges. Så der er sådan en dobbelt, det lyder rigtig lækkert med gavemærker og være giftet, og det vil vi alle sammen gerne være. Der er også en forpligtelse i gavemærker til faktisk at komme ud og få dem brugt. Ja. Fordi der er sådan en øvre cyklus og en nedre cyklus med alle gavemærker, der handler om, hvis du tager den øvre cyklus, så får du brugt dine gaver, og så får du også følelsen indeni, at den gode følelse af faktisk at bidrage i verden med det, du er her for. Hvis du ikke tager den, så føler du dig lidt fanget. Kan man se, om det bliver brugt, eller om det ikke bliver brugt? Ja, altså det kan man, fordi man kan kigge på den øvrige hånd. Okay. Og nu kan vi for eksempel tage, du har et gavemærke her, der hedder healer-gavemærke. Det er de linjer, der går op her. Det er ikke de linjer, der ligger helt herude under lillefingeren. Nej. Der ligger også nogle, der går op helt herude på kanten. Det er dem, der følger, det er faktisk næsten lettere at se på din private hånd, du har den på begge. Det er de linjer, der følger den linje, der hedder Merkurlinjen. Du har også en meget tydelig Merkurlinje. Den går op her, så går den ud i nogle linjer. Så det er alle de linjer, der holder cirka den samme vinkel som din Merkurlinje. Ja. Det vil sige, det er ikke dem, der ligger herude. Nej. Men det er den strøm, der kommer op her. Ja. Og det vi går ind og kigger på, det er, hvis der er under 4 linjer, så tæller det ikke som et healer-gavemærke. Så er det bare healer under opbygning. Så det her, det healer? Det er et healer-gavemærke. Ja. Men ved dig, der har du 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 linjer. Ja. Så det er healer. Ja. Du healer. Ja. Og uanset om der står healer på dit visitkort eller ej, så healer du. Så det gør du helt automatisk hver eneste gang, du kommer rundt forskellige steder. Og det, der er udfordringen faktisk med healeren, det er at anerkende, at jeg også healer. Ja. Fordi det mange healere gør, det er, at de laver et stykke healingsarbejde, og så laver de deres job. Så de er dobbelt op, og derfor så bliver de udbrændte trætte. Kan ikke forstå, hvorfor de bliver så trætte. Jeg har været dødtræt hele mit liv. Jeg har ikke noget at sige til, hvis jeg laver dobbeltarbejde hele tiden. Ja, men det er den aha-oplevelse, der mange gange kommer, når jeg fortæller folk, at de faktisk er healer. Og i min optik behøver der ikke stå healer på visitkortet, for at vi render rundt og er healer. Det er en del af vores personlighed, som skal i brug. Men det, der er en meget, meget vigtig besked til healeren, det er at sætte nogle rammer for den healing. Ja. Fordi ellers brænder de ud. Ja. Og så siger du, at der også er et gave med i hovedlinjen. Ja. Du har her, altså, og det er jo sådan en af de her steder, hvor vi må lige lave en warrant, og det gør jeg altid, når jeg laver sessioner, fordi jeg kan faktisk fysisk ikke se, hvad der sker herinde. Og jeg kunne godt tage din fysiske hånd og kigge i den, men jeg gør det ikke, og det gør jeg simpelthen ikke, fordi at aftrykket er ligesom mellemstationen, hvor det, der kommer ned på aftrykket, det er du okay med at tale om. Ja. Så sandsynligheden for, at der sker noget herinde, er meget lille. Det sker der sjældent. Og det ved kun du nu. Men hvis vi nu forestiller os, at den går hele vejen igennem her, så er det en meget, meget lang hovedlinje, du har her. Ja. Den er så lang, at den bliver kaldt HAL 9000. Bonusinformation derudover er, at lige hovedlinjer kan godt lide faktisk, når vi har sådan en lidt analytisk tilgang til tingene, når vi kan lave analyser på tingene, når der er nogle, vi kan sætte nogle ligninger op og finde nogle svar. Meget buede eller krummelurede hovedlinjer går lidt mere sin egen vej, lidt ud af boksen, bruger meget fantasi også som generator. Ja. Men den her linje, den er så lang, at den bliver kaldt HAL 9000, som er det gavemærke, vi får, når vi har en rigtig stor mental processor. Altså vi andre, vi kører på en 2-3 spor på én gang. Du kan køre op til 8. Og det er jo en kæmpe gave her, men som jeg sagde, gaverne skal vi forvalte på en eller anden måde, fordi det der er, når vi har, det bliver også kaldt problemløseren. Det er gavemærket for folk, der gerne vil løse verdensproblemer. Og du kan altid tage det der verdensproblemer og gøre det metaforisk set. Altså, nogle gange så er det verden stor, og nogle gange er verden lidt mindre. Ja. Men der må gerne være en kompleksitet i det, du laver. Det, du laver, skal helst hjælpe flere personer end bare dig og mig. Ja. Og det må gerne være noget, der ikke bare lige kan løses i morgen. Og det kan lyde sådan lidt absurd, men vi vil ikke bare have det gå væk. Nej, for vi har brug for folk, der kan tænke i kompleksitet, og som har de her 8 spor. Fordi når vi kan få de 8 spor til at koncentrere sig om det samme problem på en gang,
så kan vi selvfølgelig nå meget, meget langt med det problem, og have en gennembrudsenergi der. Hvis du i dit liv ikke har noget, der optager dig, så du har de der 8 spor kørende, så kommer du til at lave verdensproblemer. Hurtigt. Og det hurtigste sted, vi kan lave det sindssygt komplekst, det er i nære relationer. Så fylder vi bare på. Ja, bum, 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 bum. Og så er det lige pludselig helt komplekst. Heldigvis, det er ikke på den der dramatiske måde, det er ikke dramakompleksitet, men det bliver bare hurtigt helt buff, buff, buff. Ja. Og så har du heldigvis den mentale kompleksitet til at kunne sige, okay, værsgo, det er din hage, og du får lige et kys her, og undskyld der, og det var ikke meningen. Så man ligesom godt kan så får du rodet det ud igen. Ja, fordi mens det kluder sammen, har du ligesom bevidstheden om, nu kluder det sammen. Ja. Så det gode råd til folk med Handel 9000 er altid at sørge for, i de perioder, hvor dit liv ikke inviterer til, at der er verdensproblemer, der skal løses, så find dine egne. Ja. Altså du må gerne have en 2-3 spor til sådan regular maintenance, var jeg ved at sige, det er sådan hverdagsligt liv. Men ellers så tag 5 af dem og sige, det her det vil jeg gerne fordybe mig i, det her det vil jeg gerne lide, for så kommer der ro på. Ja. Fordi ellers så skal de der 8 spor, de stopper jo ikke med at køre. Ja. Der skal ligesom være noget på bånden. Ja. Spændende. Ja.